står vi over i afdeling 44. For et par år siden, der lavede vi et indslag herover med de her rødgraner, vi står i. At de var ikke kommet så godt. De var blevet noget bit af dovvildtet herude. Og nogle af dem var ved at komme op med mange toppe. Vi har gået lidt rundt og let herude, og vi er ret sikre på, at vi har fundet det træ, jeg sad ved for 2 år siden. I mellemtiden har der været et dårdyr rigtig, rigtig godt i gang, og har splittet det fuldstændig ad. Vi ser, den står er død hernede. Når toppen på et træ bliver helt smadret, jamen, så kommer grenene op. Så den her, den kommer op med en 6, 7, 8 topper. Det er der ikke så meget at gøre ved. Men resten af stykket herude står faktisk rigtig, rigtig godt. Hvis vi kigger lidt rundt, jamen, så er mange af rødgrænerne herude er ved at være over 2 meter høje, 2,5 meter høje. Og nogle af dem er vokset 40, 50, 60 cm i år og endnu mere sidste år. Så generelt er stykket herop en stor succes. Nogle af træerne herop bærer stadigvæk præg af, at dovvildtet bed hårdt i dem for 2, 3, 4 år siden. Så jeg tænker, i løbet af vinteren, næste forår, så skal vi ud og have klippet nogle af de ekstra toppe, der kommer op herude. Men stykket er kommet rigtig, rigtig godt efter det, og jeg glæder mig til at følge det de næste år.